Bravo Marina er et velfungerende lejlighedshotel, hvor Bravo Tours råder over alle lejligheder. Komplekset ligger perfekt med kun få minutters gang til den skønne Kleopatra Strand. Det nye, hyggelige poolområde har indbydende swimmingpool, børnepool og liggestole. Den delvist overdækkede restaurant og bar er det naturlige mødested for gæsterne, og her foregår også aftenarrangementerne. Man bor i dejlige toværelseslejligheder med stue og opholdsrum, separat soveværelse og stor balkon. Bravo Marina er velegnet til alle, også børnefamilier, der vil bo i hyggelige lejligheder og tæt på Kleopatra-stranden.